Jeg har taget lejet selv den grund, og så er det lejeren, der bestemmer det. Så er det også os. Og det er hele året. Ja, man skal bare være opmærksom på det. Ja. Vi har deroppe, jeg synes, at vores udlejer, han har bestemt, at der skal være parkerings... og det har så gjort, at... Sebastian, kom nu!
Ja, super fed bane. Ja, det her er fedt. Det er også meget sjovt, men det der, Thank you.
styr på det. Hvad er det, Lina?
Lad nu være med det der. Flot August. God bold. Sådan der, flot drenge. Kom igen. Værsgo.
Kom igen, vi tager tur! Ja. Yes, yes! Bravo! Ja, ja. Så kommer de over, så er de ligesom...